Lord Christian. Halløj alle sammen og velkommen til Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord Christian, laver sjov med diverse YouTubere. Hvorfor står jeg som en dulle? Sidste uge der startede jeg en konkurrence, hvor I skulle lave en Kendte Vlogger episode med mig. Og vinderen er... Jeg kunne ikke lige lave det mere spændende end det der. Look at him. Best YouTube navn ever. Gå ind og tjek hans video ud her, I vil ikke fortryde det. Husk at subscribe til mig, alt det der, han er virkelig det værd. Husk også, at I stadigvæk kan nå at nominere RNC til Guldtuben, som er et YouTube awards show inde på guldtuben.dk under nominere. Lad os så få showet i gang. Sorry. I studiet har vi... Jeg kan snart ikke hoste det her show mere. Wow! Velkommen til showet, Olle. Olle, hvad skal der ske i dag? Nu rolig, Olle. At meditere, det hjælper faktisk på din stress. Det er jo bare sådan lidt neder. Hvad? Hvor er det galt? Hvordan mediterer du måske, hva'? Er det kun mig, der synes, at Olle Bolle lyder som en pige, når han snakker? Det her er min mis. Det her er misen. Vi hopper videre til Willy FIFA. Fuck, et bøsset op, mand. Ja, så er det nok. Ved du hvad, jeg gider mere. Fuck jer altså. Bare sjov, fordi Willy betyder røv fra engelsk til dansk, så det var sikkert spørg røvhul, du filmede. Har du været sammen med Olle Bolle, for du ligner en, der har taget den op i røven af ham? Ja, det kan det da godt være. Okay, hvis du ikke ved det, er han så bare kom krybende ind ad et vindue om natten eller sådan noget? Nasty. Jeg tror hellere, jeg må hoppe videre til Louise, som er den næste... vlogger, som er Louise Madsen. Hej Louise! Okay, hun er bare sådan... tag altså hånden. Hvorfor er jeg så ellers? Nej. Så ud til, at hun er i gang med den der 5 Ugly Picture Challenge. Her ligner hun en, der tænker... Seriøst, har du den skjorte på igen? Jeg har bare lagt den største lort i min bukser. På det her billede, der tænker hun sikkert... Alle bare lige tag mig bagfra. På det tredje sidste billede, der ligner hun en, der tænker... Tog den hårdt for alle bolde. Det var aftens episode alle sammen. Jeg håber virkelig, den gav et godt grin. Og hvis den gjorde, så husk endelig at smide et like, hvis I gerne vil have flere episoder. Og husk også at kommentere, hvad I synes, både positivt og negativt, nede i kommentarfeltet. Sjovt nok. Husk også at tjekke mine andre to kanaler, der er i outroen og i beskrivelsen. Plus den tidligere video, vi lavede, som også er i outroen og nede i beskrivelsen. Husk også at følge de værste link, der er nede i beskrivelsen. Der vil både være min Instagram, Facebook og alt det der. Huller mig. Ha' det godt alle sammen. Åh, det har sat sig i halsen. Ikke det hele, Christian. Det bliver syg. Det har blik i dig mund til mund. Bare, jeg er allerede syg i hovedet i forvejen. Ja, nu kommer man ned til alle de der kerner der. Skal jeg have mere, Christian?